godt vende rundt af Markus Pedersen, det der. Stadigvæk Markus Pedersen, der fortsætter. Smart detalje. Markus Pedersen, nu så bliver han lige taklet til sidst. Baskin kommer der, og basker bolden i nettet. 4-0 til OB her, hvor der resterer et lille kvarter. Men sikkert en energi af Markus Pedersen.